Så. Anders, vi er her på, hvor er vi egentlig henne? Ja, vi er på Mawenzi Teachers Resource Center i Moshi Ja. i Moshi bydistrikt. Det er en enhed under Moshi Town Council, eller Moshi Town Council, og det er en institution, som er beregnet til at lave en servicetræning for primary school teachers i Moshi bydistrikt. Okay. Så her er 5 medarbejdere her i bygningen her, som arbejder for at løfte undervisningsniveauet i Moshi bydistrikt. Og lige nu der sidder der 35 lærere på kursus herinde, som kommer fra de 59 skoler, der er i Moshi bydistrikt. Der er omkring 31.000 børn i Moshi bydistrikt. Det er ret mange, men landet er jo kæmpestort, ikke? Så hvis man lægger det sammen, så bliver det rigtig mange. Jeg var med til at starte det her center op i 1988, da jeg kom til Moshi sammen med min kone. Og så var bygningen, den var allokeret til den her opgave, men kurserne var ikke sat i gang. Så jeg fik tildelt en tanzaniansk lærer, en skoleleder fra en af grundskolerne, som skulle sammen med mig sætte kursuscentret her i gang. Og det har vi så gjort på en sådan måde, at det er et af de kursuscenter i landet, som har fungeret bedst. Der har blandt andet været besøg fra Undervisningsministeriet for at se, hvad det sker her. Så der bliver holdt øje med, hvad det foregår her, fordi det er det første center, der er lavet i landet, og det er også fordi, der er nogle resultater her, som vi har lagt mærke til. Vi har lavet de sidste 3 år har vi lavet kurser i verdensmål og bedre undervisningsmetoder, sådan at eleverne bliver bedre til at tage initiativ og udtrykke sig selv og være lidt herre i egen hus på en måde, som bedre passer til de samfundsforhold, der er her. Regeringen beder om, at lærerne de underviser mere elevcentreret og mindre lærercentreret og mindre røv i sædet og mere aktivitet. Men ministeriet har ikke rigtig sat penge af til, og, hvordan lærerne skal gøre det. Lærerne de er ikke rigtig blevet trænet i at lave den transformation af deres undervisning fra at være lærercentreret til at være elevcentreret. Og det er så det, vi gør med de kurser, vi afholder. Det er, at vi træner de lærerne her i kommunen til at blive bedre til at inddrage eleverne i elevcentrerede aktiviteter. Blandt en af de metoder, vi bruger, det er cooperative learning, som vi også kender fra Danmark og faktisk en gammel undervisningsform. Ikke? En anden en, som vi lige introducerer nu, ikke, det er stjerneløb i klasserne, fordi stjerneløb kan laves selv med store klasser. Det vi også forsøger at gøre, ikke, det er, at læreren deler klassen op i måske 2 eller 3 hold, sådan at der er forskellige aktiviteter i gang med de forskellige hold i klassen. Ikke? Vi oplever, når vi kommer ud på skolebesøg, at de aktiviteter, vi laver her, de kurser, vi laver her, de bliver implementeret ude på skolerne, så vi kan se skolebørn lave aktiviteter, som kommer fra de aktiviteter, vi har sat i gang med lærerne. Så det har i høj grad en afsmittende effekt ud i klasserne. En af lærerne fortalte i går, en af de lærere, der er med i kurserne her, fortalte i går, at når hun kommer lige på skolen, inden hun kom mødt ind i går, så spurgte eleverne, kommer du ikke snart tilbage, fordi vi vil have mere af din undervisning? Og lærerne ude på skolerne beder de lærere, der har været på kursus, om at fortælle, hvad de har lært, sådan at det kan blive bredt ud til flere lærere, fordi de oplever, at det er nogle ting, vi sætter i gang, som de kan bruge til noget, og børnene bliver mere glade af at arbejde på den måde. Ikke? Så det her lærercenter har i høj grad en betydning for, hvordan situationen den er i Moshi på undervisningsområdet. I år der blev 4. klasserne de bedste i landet, og 7. klasserne er blandt top 10 i Tanzania i resultater. Ikke? Nu kan vi så sige, at vilkårene i Moshi er måske nogle af de bedre i landet, ikke? Fordi det er en velstående kommune. Så derfor bliver det, lidt nemmere at løfte niveauet her, end der er mange andre steder. Ikke? Hvis man kommer ud i Masai-land og andre steder, ikke, så bliver det jo væsentligt vanskeligere
at løfte niveauet, fordi vilkårene er væsentligt ringere. Ikke? Men den metode, vi har bygget op her, som Alice Koni, min kollega, jeg startede med i 1988, den metode med at lave kurser, det er den, der bærer igennem stadigvæk. Den går ud på, at vi tager nogle få ressourcepersoner, som vi så bruger i en workshop, hvor vi indkalder nogle af de bedste lærere til at hjælpe med undervisningen, og så introducerer vi nogle metoder til dem. Og i det her tilfælde, der er det jo så kooperativ learning, vi introducerer til en håndfuld lærere eller to. Så indkalder vi sådan en ny gruppe af lærere, som så bliver undervist af dem, der er med i workshoppen. Og på den måde så kan vi sprede undervisningen fra nogle få folk ud til en hel masse, sådan at det får en stor virkning. Det breder sig som ringe i vandet ud på skolerne. Så nu er vi spændt på at se næste gang, der skal være nationale test her i landet, ikke? Om de løfter sig i forhold til det var i forvejen. Ikke? Grunden til, at det kan lade sig gøre, ikke, det er jo fordi, at vi kender stedet her siden 1988. Vi har nogle gode relationer til lokalsamfundet. Vi kender skolerne, vi kommer på skolerne, og de kender os. Ikke? Og så har vi opbygget et godt forhold til lærercentret her, men også til kommunens kontor for undervisning. Skoledirektøren og hendes medarbejdere, de støtter meget det, vi laver, og har tillid til, at vi laver nogle ting, som kan bruges på skolerne. Så vi har meget frie hænder til at arbejde med en service training, som vi kalder det. Altså uddannelse af lærerne i Morsøby Kommune. Så det er, hvad skal man sige, en goodwill, vi får, ved at vi har kendt til forholdene her i så mange år. Ikke? Jeg startede min karriere her i Tanzania i 1980 med min første job på en sekundærskole for 600 piger i den centrale højland af Tanzania. Så, og det der med, at man har historien med sig, det tæller. Det er der stor respekt for. Anders, hvad kan vi gøre? Hvad har du brug for, hvis du skal udvikle det her videre? Altså, man kan jo se på mig, at jeg er jo ikke født for 14 dage siden. Ikke? Jeg har nogle år på bagen. Ikke? Og det vil sige, at det bedste, der kunne ske i mine øjne, det var, at jeg fik nogle kollegaer, nogle lærere, som også gerne må være nogle gode, erfarne lærere som mig selv, ikke? Som vil i samarbejde med os, vil være med til at udvikle det her system, og så bringe det ud til andre kommuner i landet. Så nogle, dedikerede, pensionerede skolelærer eller andre, som har lyst til at bruge tid og kræfter på det her, kunne i høj grad være med til at bringe det her ud til andre steder i landet, og dermed være med til at løfte undervisningssituationen i hele Tanzania. Så det er mit største ønske, det er at finde nogle dedikerede lærere, og måske endda inden for naturfagsområdet, fordi det er tit, det er noget af det, som bliver sagt, at det er svært for lærerne her, med de pædagogiske metoder, de bruger, og så også favne naturfagene, stemfagene, som vi siger i Danmark. Så inden for det område kunne det være spændende. Ikke? Så har jeg en masse andre vilde drømme. Ikke? For eksempel et af lokalerne her blev indrettet som naturfagslokale, sådan at skolerne, de her 59 skoler, der er i området, at de kan gå herind og øve sig lidt i laboratorieforsøg, eller lege lidt med strøm, eller faldlovene, eller hvad det nu kan være, lidt biologi, spiringsforsøg, eller alle de ting, som vi nu laver i naturfagslokale i Danmark. At der var i hvert fald et centralt sted i landet, eller i kommunen, hvor man kunne gå hen og gøre det. Så der mangler et nedlagt fysiklokale, naturfagslokale, som kan transporteres herned. Og de penge, det skal til for at implementere sådan en idé i det område her. Så der er rigtig mange muligheder. Jeg synes også, man lige skal tage med og sige, at den første præsident, Julius Nyerere, han var jo skolelærer. Det snakker vi den anden dag om med nogle af lærerne her, at det kan man godt mærke, når man møder folk her, at der er en formidlingstankegang, en tankegang, der tager alle med, ikke? Som vi som skolelærer er fælles om på verdensplan. Ikke?
Anders, skal vi lige gå ind og kigge til skolelærerne, som sidder herinde i træningslokalet? Jeg kan høre, at de er ved at slutte. Så kigger vi ind her.